Tim, han er nørd. Han er rigtig nørd, som hænger ud med en sej dreng, som hedder Alexander. Han er grødhår, og han er rigtig god til matematik. Og hans mor arbejder med sikkerhedsudstyr og sådan noget. Okay, er du klar? 1, 2, 3. Fast. Træk vejret igen, der kommer ud til nakken. Respekt til mig. Vores drenge til noget mikroport. Så læser I derhen, og så på et eller andet tidspunkt, så træder du i en hundlort. Som du går og skraver af, så noget kamera følger dine fødder, ikke? Og så går jeg rundt om hjørnet, ikke? Så står der nogle paller op ad væggen der allerede, og en af dem skal bare stilles på højkant, så kan du kravle op. Og så kommer de 3 piger så gående rundt om hjørnet her, ikke? Han når lige at sige det. Ej, der kommer Lise, mand. Nej. Og så siger du, hej Lise. Hej Lise. Hvad laver I? Yes, det er det første, vi laver. Hundelort. Bare rolig, jeg skal ikke træde i en rigtig hundelort. Hallo, Christian, jeg skal ikke træde i en rigtig hundelort. Nej, hvis Nutella og kaffe. Greve, han laver en til dig. Hvad er den der hundelort lavet af? Nutella. Nutella og rugbrød. Og rugbrød. Det synes det ser klart ud. Ja, det skal det. For det er fedt. Vi starter med Tim og Alexander herom. Første. Tim, kom nu. Tak, det smukt. Kom nu, Tim. Hvor langsom. Tak for lort. Række, skal du bogstaveligt talt. Værsgo. Lugter lort. Ja, tak. Ikke flotte, mand. Jeg skal have en på min For hvis vi spiller vores tøj, så er det ret lort. Nej. Så Vi er ikke ekstra den her. Det er bare et pandeord. Du må ikke pille i det bagefter, Frederik. De fleste er opmærksom på, hvad der sker på tavlen. På nær jer 3. I sidder og kigger på Tim, som har smurt creme i håret og er totalt kikset. Synes I bare er top sjovt, ikke? Ja, og når du så ser de 2 brøker, som skal dividere, når du ser dem, hvad tænker du så? Hvad er formålet? Gang tæller med nævner og omvendt. Det er nemt nok. Vi ganger bare tæller med nævner og omvendt. Ja. Ja, og hvad får vi så som nye tæller? 9. Ja, det er rigtigt. Ja, tak. Frederik, hvor højt kan du nå op, hvis du hopper op på bordet? Det skal se ud, som om du sætter kameraet op i den der kortkassen bagved. Sådan der. Ja. Ja, tak. Tak for det. Og... Det sjoveste, det var nok hvor gang tæller med nævner og omvendt der. 3 gange 3 bliver 9. Gang tæller med nævner og omvendt. Og det nederste, det var nok ugen før. Ja. De har optalt sig i morges. Fordi der var så mange, der skulle tages op, eller hvad? Ja, og det var hundegold. Tim er også en genert fyr nogle gange. Det er jeg ikke. Du ødelægger det hele. Hvad fanden laver I?